Det er en voksen is. Stor? Meget stor. Det er lidt vildt, ikke? Faktisk ret vildt. Ja, jeg spiser først al chokoladen. Den minder mig om solskin og sommerferie på landet. Lækker tyk chokolade. Den smager rigtig af vanilje. Den er faktisk ikke så ringe. På en måde er den lidt løssluppen. Den er maskulin. Sig mig, er den ikke fræk? Lidt fræk. Dele? Ej, det er min magnum. Grib den nye dele. Tornado findes blandt andet hos BR, Superlej og Føtex. Det har ikke altid været lige let og sjovt at vaske og rehe hår for børn. Men nu er der kommet en ny mild shampoo og balsam i et, som er nænsom mod øjnene og som modvirker sammenfiltret hår. Ny Wash & Go for Kids. Nænsom mod børn, ikke bare når de vasker håret, også når håret skal rehes. Store piger synes også om den. Ny Wash & Go for Kids. Nænsom mod øjnene og gør håret let og rent. Med normal eller let balsameffekt. Her er de nye overraskelser. Hver eneste terapin har jeg malet i hånden. Du finder den i Kinderoverraskelse. En rigtig overraskelse. Nye undersøgelser viser, at 67% af al rengøring i hjemmet udføres af kvinder. Utroligt! Nu er der ingen undskyldning længere, drenge. Den nye Ajax er tyndere, skrappere og mere effektiv. Men den er også pH-neutral, og derfor venlig er mod hænderne og andre sarte steder. I behøver ikke engang at skylle bagefter. Der kan du bare høre. Man skal hjælpe sin mor. Utroligt. So I walk up to this great babe type. And I'm walking a real cool walk, you know, like in a movie. And I have an opening to offer an ice cold coke. When I get right in breathing distance, I go to complete nervous, meaningless lump of stupid. And I drink the coke myself. Prøv den her. Hvad er det? Vicks Viking, den nye halstablet. Så lille. Prøv den, du vil blive overrasket. Wow, frisk. Viking. Overraskende frisk lindring. Kan du ikke kende parken? Det er ikke så mærkeligt, for Libres har fået nyt design og en ny overflade, som føles endnu mere blød og tør. Hør, nu ringer klokken. Vi er på vindernes vej. Når hjem i bilen kommer, så glæder vinderne sig. Frugt og fløde i alle dem, du kan lide. De hopper og de danser til vindernes melodi. Kom ud og leg, kom ud og leg. Hjem i spilen er på vindernes vej. Kom ud og leg, kom ud og leg. Hjem i spilen er på vej. Kom ud til hjemmeisbilen og få et gratis legeark med vindernes vej hos din hjemmeismand. Og i kasserne med runde hjemmeis ligger der sjove figurer, du kan sætte på legearket. Smag og leg, de læske bræk. Ture højret i og bræk. Lige meget hvilken smag du tager, Fun i bræk er drikkeklar. Når snærlen blomstrer, kaldte Bjarne Reuter sin erindringsbog om at være ung i 60'erne og gøre sine første romantiske erfaringer til Beatles første sange. Bille August satte billeder på og kaldte historien Tro, håb og kærlighed.